en længsel, en lyst.
sygdom, ja, en dag endda undskyld døden, giv os altid af den brødsel. Og så siger Jesus til dem, jeg er det sande ord, jeg er Guds ord. Fuldstændig det samme ord, som vi også hører, når vi går til mad. Det er et madritual i et ritual, hvor vi bruger det ikke så tit. Det er et madritual af, og det begynder med ordene kære Kristi venner. Og i løbet af den tale, der er der, der lyder ordene, vi hørte i bibelteksten i dag. Den, der kommer til mig, skal aldrig sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. At Jesus, han kalder sig selv for livets brød. Og det er ikke tilfældigt, at netop den tekst er knyttet til nadverbåndssiden. For ligesom Jesus i dag siger til dem, den mand, der er ned til jeres forfædre, de israelitter, der de går rundt ude i ørkenen og sultede og lidt nød og begyndte at klage sig, og Gud bevarede dem med en brød fra himlen, som mættede deres maver, så de skulle tro på, at Gud er den, der giver os liv, som opholder vores liv, som hjælper os hovedgang i ørkenen, ligesom vi nu er i fasen, en ørkenvej på vej mod Gud. Ja, sådan siger Jesus til dem, at selvom han ikke er den, der skal skylde ved deres aftensbord og være sådan en slags bordlægger hver dag, så har han faktisk noget til dem som endnu bedre. Han har noget brød, der ikke forgår. Det samme brød, som vi kan gå til mad med hans søn og få. Og derfor er de to ting knyttet sammen med den tekst, vi læste op, og med mad og også, vi kan nyde sammen her efter den næste salg. Det er nadvåret, som vi lægger op til her i kirken hver søndag. Hele året rundt. For her skal vi ind, søndag efter søndag, og oplyse og styrke til at møde livet. Der var moder, der var syger, der var nød, svigt, sorg. Det er nemlig det, Jesus han ved. Og det er også derfor, han siger til dem, I skal ikke bede om det brød, I bare bliver ved en anden dag. I skal lide om mere. For det duer ikke bare, at vi spiser og drikker og murer sig, og i morgen skal dø. Så lige til et andet ikke. Vi får ikke den magelige oplevelse med cola i den ene hånd, og så popcorn, og så kan vi ligesom køre forbi, som var det i biografen. Det går bare ikke selv, at det kan være rart, så vi kan lægge pengene op, og så bare blive underholdt i den igen. For på de gode dage, hvor vi synes, det er rigtig lige, der skal vi ruste os til de dage, hvor det ikke er nemt. Og det er derfor, at Jesus kan sige, at der er brød, der er meget bedre, som er endnu mere vigtigt, hvis I tror, at I ikke kan leve uden at få mad og drikke, så tro op igen. Der er noget, der er endnu vigtigere end det brød, vi skal have i morgen. Det er det evige brød. Det er det, der skal styrke jer til et liv, hvor nød og smerte og sorg har på. Og I skal gøre det i fredstid på de gode dage, de søndage, hvor I faktisk skal komme herop og høre Guds ord og få det i Herrens ord. Så udrust jer til kampen mod det onde, både den ondskab, vi møder i vores liv, ude hvor andre kan gøre os på træet, med vilje måske, eller uforsæt. Det er det, hvor vi kan miste. Det er det, hvor vi kan blive syge, og det er lige, og der er nok også noget ondt, der klager i os selv. Det er det møde, vi gør, når vi går op der og farver i os selv. Så udrust jer. Spis af det brød, der består til evigt liv. Og så går Jesus videre. Han siger det til den folkeskare, han kommer i samtale med, og man kan ikke tænke, nå, jamen, men hvad så med det? Han går jo bare videre om Jesus. Og ja, gør han. For han har noget, han skal. Han har noget, han skal gå frem til. Det samme sted, som vi også er frem til. Gud. I dag er det sidste søndag i fasen, kan man ikke sige. For på søndag er det jo en hus. Vi hører lige et nedslag, hvor englen skal sige til Maria, at hun skal føde Guds søn. Og søndagen efter starter påskefortællingen om, hvordan den søn ender sit liv.
hvem den Guds søn er, som Jesus siger, at han er i dag. Så han efterlader sig til det samme. Nej, han er på mission, og den opfylder han i påsken. Det er, hvor vi også skal derinde igen og høre, hvordan han endelig sejrer for os over døden. Fordi han lader sig korsfæste og dø, svigtede sine venner, både af sine fjender, ensom, lidelsesfuld og mærke. Og at han opstår igen. Så da Jesus fortæller skarven om de brødre, han har til evigt liv, det som vi skal styrke til, når vi kommer til nadveren, så er det jo brød, et evigt liv i selskab med ham, der har sejret over døden selv. Det er brødrene. Og det er vores ord, det der kunne sige. At vi hver dag må vågne og vende til at sove i tro på det, beder vi om i Jesu navn. Amen. Lov og tak og ære i det, jeg lærer dig, der Gud. Far og søn og Helligånd, du som var der og liv og en sans derinde i Gud, høj mod fra første begyndelse nu og i al evighed. Amen. Og lad os bede sammen. Jesus Kristus, du der er gået igennem fastetiden sammen med os, igennem ørkenvandringen, der hvor vi møder det onde, både i livet, men også i os selv, der hvor vi er i fare for at gå vild. Tak, at du kom med os til, at du er gået med os i denne fase, og at du ikke slipper os, men tager os med hånden, og leder os frem til din påske, igennem den hårde dødskamp, igennem angsten og vensyn, igennem alt for træde nederlag. Og tak fordi du tager os med igen på den anden side i morgenlys, påskemorgen, sætter os fri til at leve et liv, hvor vi hver dag skal mættes af det evige livs rød, som du giver os. Den mand, der falder fra himlen til os, som tro og håb, kærlighed, føle, der skal udruste os til at stå i livet og møde alt det, der er under modstand. Og det, der også skal give os kraft til at fortælle om dig til den, vi møder, til at leve i liv, hvor vi tror, at din ånd fører os, og at vi kan give den tro videre til den, vi møder på vores vej, som har brug for livsmod og tro og opbyggelse. Vi beder dig, at du vil bruge os som redskaber for vores væsen, så din kærlighed og din kirke må vokse på jorden, fordi din ånd spreder sig i blandt os og i blandt mennesker. Vi beder også for alle, der lever i krig og nød og på flugt i disse dage i Ukraine og alle andre steder i verden, hvor ufreden raser. Og vi beder om, at alle, der er forfulgt på grund af deres tro, må få styrke til at leve i troen på dig fortsat, at de ikke skal knækkes, men holdes op af troen på din kærlighed og af de mennesker, der rækker dem i hånd, når de kan. Og vi beder dig, at du vil hjælpe os, og også vi hjælper til, hvad der er brug for os. Og det så er vores næste møde på
eller i vores familie, eller på vores arbejdsplads, eller om det er næste ude i den verden, som du har skabt og elsker. Vi beder os til at have tillid til, selvom vi ikke kan forstå hverken hvorfor det onde sker, eller hvor længe det skal vare, at du vil styrke os, så vi udholder, og vi forbliver i vores dåbespagt i troen på dig, din vandring mod din opstandelsesmorgen og dit gudsrige. Vi beder for regeringen og folketinget, for dronning Margrethe og for hele hendes hus. Ja, vi beder for en hver, der er troet magt over andres liv og ansvar for deres eget. Og os alle må stå op hver dag og sige tak for en ny dag og bede om din nåde og tilgivelse til at leve den frimodigt til gavn for vores næste. Bær vi om i Jesu navn. Amen. Og så har jeg den meddelelse, at på søndag den 3. april, når Maria er kommet til stat, er der højmesse her i Ballerup Kirke kl. 11. Og efter den næste salme er der mad, og alle er velkommen, der hvor Herren er indbygget. Og lad os så med apostlen til at sige hinanden. Og Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med.